ældste og yngste deltagere er netop ankommet til Vendelbohus Teater. Jeg hedder Alex, og jeg er 8 år, og jeg skal danse Michael Jackson. Nu får du et godt trick af mig og Mikkel, ikke? Hvis du skal vinde de der dommer lige fra starten af, så tager du lige hatten på, ikke? Og så moonwalker du der ind. Yes, yes, yes! Hvem er din idol? Michael Jackson. Og hvem har lært dig at moonwalke sådan? Mig selv. Og så min storebror har også lært mig lidt. Har din storebror lært dig lidt? Ja. Jeg synes, du skal starte. Okay. Kom så, Alex. Det bliver en YouTube-vinder, det her. Det kan I bare regne med. Og jeg elsker Michael Jackson, og nu elsker jeg sgu også dig. Nej, hvor er du skøn. Du udstråler så meget i det, du gør. Du elsker det, ikke også? Jo. Og vil du gøre det igen og igen og igen, hvis du kunne? Ja. Ej, hvor var det skønt. Du er rigtig dygtig, du er en skøn danser. Og du har selv Michael Jacksons udtryk. Det var virkelig imponerende. Du er skøn. Du er en lille røver, og jeg tager slet ikke at tænke på, hvad der sker med dig, når du kommer i puberteten, hvis du fortsætter med de bevægelser der. Hvor gammel er det, du er? 8. Sådan! Hvis du skal videre her, gider jeg se det en gang til. Jeg må følge mit hjerte, Alex. Det bliver jeg nødt til. Det bliver jeg nødt til. Jeg vil godt se dig videre, så jeg siger ja. Surprise, surprise. Ja, tak. En på tre. Tillykke med det. 3 jager. Ja! Tillykke. Tak. Du er da helt fantastisk. Ja. Yeah. Ej, det er ansigt. Ja, det var også det hele af det. Sådan skal det være. Tillykke.